Hej til folkens, og velkommen til endnu et Speedline-projekt. Jonas, vores unge arbejder og aspirerende projektmedhjælper i hvert fald, han har købt sig en Derby Center, og vi har snakket lidt om vi skulle prøve at lave et lille projekt, hvor vi prøver bare lige at starte med at skifte styr, og så ser vi om formatet det er noget, der holder, og så kan det være, der kommer flere guides og små projekter på den og på nogle andre maskiner, vi kan gå og finde. Og ikke så lige kort fortalt. Ja. Godt. Jamen, henter du maskinen, så kan jeg lige sætte den sidste lampe op. Yes. Glem for øvrigt lige at sige, at det vi gerne vil lave, det er det her HB28-styr, som er trykt ind på midten og tyndt ude i enderne. Og så sætter vi nogle riser på, så det bliver en lille smule forhøjet også, så at diameterne passer ind i midten. Ja. Fedt. Fedt. Sæt i værk. Så Jonas, så kom den lige op på liften. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad det er for en maskine? Ja, det er en Derby Center fra 04, skulle jeg mene. Ja. Der sidder så en Brilla-motor på, 6 gear, og så en Levens X-Fight udstødning. Alright. Så den kører rimelig lækkert. Så med det nye skjold på. Jeg så også de der Nardo skjoldsæt på. Ja, der er. Jamen, skal vi lige prøve at hoppe over til computeren og se, hvad man kan få af bartstyrs setups? Ja, lad os gøre. Så vi siger, at vi kigger på det der. Der står brok her. Sådan Jonas, så fik vi sat de her riser på. Ja. Og hvorfor er det, vi sætter de her riser på? Det er styret, det er bredere nede i bunden, så det passer ikke i de originale her. Så det er egentlig for at gøre dem større og højere. Fedt. Jamen skal vi prøve at se, om styret det kan gå på? Lad os gøre det. Jeg glæder mig til at prøve at køre en tur. Ja. Det er lidt bredere, ikke? Ja, lad os få det monteret, så vi kan komme ud og køre med. Altså det der fede smil der, det taler altså for sig selv. Det er mega med. Og så Jonas, hvordan sidder du? Det sidder dejligt.
Det er rart at komme lidt op faktisk. Det ser lidt specielt ud, men jeg synes, det holder 100. Altså, Nej, det kan jeg. Ja, nu er du spændt på selvfølgelig ikke 100 på at køre det første gang. Hvad siger du, sådan, hvad er sværhedsgraden på sådan en montering her? Er det en 2 ud af 5 eller sådan noget? Ja, alle kan sgu være med her. Har man et par umbraco-nøgler og... Ja. Hvad har vi brugt? Vi har brugt en time. Ja. Stille og roligt. Ja. Bare gå hyggeligt med det. Så. Ja. Det er bare at finde sig sådan et HV28-styr, hvis man gerne vil have det. Det vil jeg da klart anbefale. Det er mega fedt. Det er en nem opgradering, hvor alle kan være med på at lave det. Så. Tak fordi I så med her på vores første mini-projekt med Jonas' Derby. Ja. Hvis I har et eller andet, som I godt kan tænke jer, vi laver, eller prøver at se nogle dele blive monteret, hvad det måtte være, så smid det i kommentarfeltet. Er der noget, I synes, vi skal lave på Jonas' maskine, så smid det ind over os. Husk at smide et like, og hvis du ikke er subscribet, så husk at gøre det. Og så ses vi bare på det næste. Stay tuned. Yes. Det ser mega fedt ud. Det gør det virkelig. Ja, det synes jeg er flot.